Et godt råd til, hvis man skal ud og søge en læreplads, det er ligesom at få snævret sit felt ned, så man har en idé om, vil man gerne stå i en salon, hvor der er mange i, eller vil man gerne stå i en mindre salon, hvor der måske kun er ens mester og en selv, eller hvilken type salon man ligesom kan se sig selv i. Fordi der er så mange forskellige saloner, og i Kolding, der tror jeg, at der var 50 saloner, når man gik ind og ligesom fandt oversigt over alle saloner, så kan man måske koge det ned til, at det er 10 eller 5 saloner, at man tænker, her kan man godt se sig selv, og så er det lettere ligesom at udarbejde en ansøgning, at der passer til lige netop den salon. Gå ud og for det første aflevere ansøgningen personligt, altid personligt.